Hvad så YouTube, og velkommen til den her nye GTA V online. Jeg skal lige det her hidden session trailer. Ja, er I klar? Hvad så? Jeg filmer allerede. Ja. Du ved ikke. Godt. Det er mig. Det er mig, der hacker ind i den her bane. Fordi jeg har sgu listen fremme. Shit. Hvordan fuck kom ham her lige herover? Du ved godt, jeg får min PlayStation her om 17 dage. Jeg får min PlayStation 4 om 17 dage. It's my car. I'm here. Okay, skal vi se, hvem der var pænest? Hvad er det nu, du hedder? Nej, jeg er ikke derovre endnu. Nej, jeg ved, hvad du snakker til. Du råber altså meget. Okay, jeg kommer nu. Nej! Skrid! Lortet bil, mand. Fuck af. Ja, hvad så, babies? Hvad så? Hvem er ham der? Det er en ven? Hey. Oh shit. Fucking luder, mand. Ja, han kørte bare ind i sig, så sprang hele lortet. Vi fucking hacker ham, mand. Eller jeg hacker ham. Kan jeg sgu. Skal jeg hacke ham? Hedder han Mikkel? Der er i hvert fald en anden onliner her. Upsi. Dræbte han lidt dig? Eller Mikkel? Og dig? Han er rød. Han er rød som en rød tissemand. Oh, fucking bitch. Fuck YouTube. Hvad fuck har I gang i, man? Og jeg mener, at den her video kommer på YouTube. La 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 la. La la. Jeg har ikke engang politiet efter mig endnu. Dø, motherfucker. Okay, skal jeg?
Skal jeg hacke ham? Hvorfor kører I fra mig hele tiden, mand? Fuck you! Nej. Oh. Fuck, jeg hacker ham nu, mand. Jeg skal sgu lige hurtigt. Okay, jeg kommer og henter jer, ikke? Og så flyver vi over til... Hallo, jeg ringer til en af mine helikopter, ikke? Og så ringer jeg til Pegasus. Og så ringer jeg til en af mine til min helikopter, der kan skyde. Og skal vi have den der helikopter, som der kan skyde med missiler? Og det så ringer jeg til den nu. Så Pegasus. Jeg kommer og henter jer. Nej, jeg har politiet efter mig. Hvor fuck er Pegasus? Der, Pegasus. Jeg har faktisk også politiet efter mig. Okay. Jeg kommer og henter jer om lidt i min helikopter. Altså en helikopter, der kan skyde. Håber jeg sgu også det. Hvad? Jeg har sgu 0. Shit. Hvor fuck. Skal jeg lade være med at hacke, eller hvad? Så. Okay, jeg kommer og henter jer. Jeg kommer og henter jer. Hvad fuck? Den fede luder. Den bøsse skal sgu. Hvorfor fuck skal alle de her bøsser online og springe med biler? Så skriv hvorfor skriver du ikke bare bøsse? Eller homo? Hvorfor skriver du ikke bare homo? Hvad? Hvad? Jeg kommer nu. Ja. Den er hele tiden kørt. Shit. Okay, kommer lige hurtigt over til tøjbutikken. Så skal jeg sgu lige hurtigt op. Nej, vi kører hen til ham der i den skudsikre bil, fordi han dræbte mig før. Go, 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 go. Kan du ikke høre mig?
Nå, skal jeg snakke højere? Der kommer en online, og ham der bøssen, der dræbte mig. Bøsse! Bøsse! What the fuck? Han døde sgu da selv. Loser. Nå, det var ham der blev fucking ved med at dræbe mig. Det er fedt lille så. Hvad er det? Jeg snakker sgu ikke til dig. Okay, jeg ringer til en af mine skudsikre biler. Og så... Okay, sig det om 3, 2, 1, nu. Ja. Hvor er YouTube? Jeg kommer over til mig. Hallo? Så har du lige været med på YouTube, fordi jeg tog lige headsetene ud. Boom! Du har sgu lige været med på YouTube, så rolig, mand. Jeg er politiet! Op med hænderne! Okay, inden du skyder mig, så skal jeg lige hurtigt herop. Hænderne op. Vi kan også spille en racermission. Jeg har hænderne op. Hallo, du skal sigte mig. Okay. Hvad? Har du polititøj? Okay. Tror du på, det er hack? Det er sgu. Hey, Mikkel. Mikkel, se det her. Outfits. Se de her outfits. Come on. Der. Ja. Nej, ikke nu. Jeg vil med. Nå, det er sgu da den her. Hvorfor løb du egentlig ikke bare der? Jeg har lige dræbt ham. Fucking bøsse, mand. Ikke en bøsse, ikke? Fucking bøssehoved. Bor du i Sjælland? Hallo? Bor du i Sjælland? Hvad er det nu, du hedder? Dig. Som jeg kan snakke med. Bor du i Sjælland? Eller i Jylland? For helvede, fuck, nu er jeg lortepoliti, mand.
Vær så og dræb ham igen. Eller vær så og dræb ham. Jeg kan ikke komme ud herfra. Jeg fanger politiet og alt det der lort. Sådan. Så har jeg sgu ikke politiet efter mig mere. Jeg skyder ham sgu lige hurtigt med sniper. Jeg fik fucking en borg i mit hår. Jeg fik fucking luder, mand. Fucking luder lort. Jeg ser fucking girl. Nå, det var mig. Så Mikkel. Godt. GG. Hvorfor skriver du ikke sokker til ham? Det er mig, der kommer nu. Seriøst, skal man ikke engang købe noget herinde? Okay, jo, man kan sgu. Shaha kakao. Hvad så? Er steg? Chop. Hvad må jeg kalde dig? Jeg lavede sgu et headshot. Hvad fuck sker der udenfor egentlig? Det blæser sgu af helvedes til. Det er slet ikke fordi, der er en orkan her i nærheden, mand. Nej, det er det sgu ikke. Ellers så skulle skræde. Ah! Husk. Hey venner, husk at tjekke min YouTube-kanal ud. Ja. Hvem har det? Hvad? Nå, Blomst. Ham kender jeg godt, Jeg så ham sgu meget dengang. Dengang jeg skulle på GTA. Så han sgu nærmest hele tiden. What? Dræbte jeg ham? Hallo, jeg havde ikke engang sigtekorn. What the fuck, det er det hack, mand. Fuck, det der er totalt meget hack. Tror du ikke på mig? Nej, det var ikke. Eller jo, de kan godt se, det er den menneske. Hvad? Det ved jeg ikke. Sådan her. Ej, undskyld. Hallo? Okay, Mikkel kommer. Au! Hvad fuck laver du? Au. Shit, jeg får du sgu med det der. What the fuck? Jeg ramte dig sgu da ikke. Nej, jeg ramte dig ikke. Det er politiet, okay? Så dø, motherfucker! Det er politiet! Hvorfor fuck er der to og nikker efter mig, mand? Der er to. Mig og Mikkel holder sammen. Jeg går i klub. Hvad for en skole går du på? Hallo, fru politi. Hallo, fucking bøsse. Jeg skulle lige til at sigte på dig. Fucking har du en stor skudsikker bil? Hvad er det nu, du hedder? Sig det. Hvad? Jeg skal sgu... Giv mig de fucking penge, eller bløkker dig, mand. Så prøv at se, hvor mange mænd der er her.
Hallo, det var der sgu da også lige herinde. Inden jeg rød den her bank. Det var der sgu da også inde i den her bank. Så var der sgu også 2 mennesker. Dræb en af dem. Hvorfor dræber du ikke en af dem? Og mig. Jeg har sgu også lige rød en bank. Hedder han Shahada? Hey, shit, der var sgu sådan en der. Boys. Okay, lad lige... Fucking... Nej, fucking abe. Fucking pussy. Er det ikke rigtigt, den fucking pussy? Kæft, pussy. Hvor mange skud har den? Det ved jeg godt. Og jeg kommer til at savne min hackerven. Nej! En gang havde jeg den også. Og nu har jeg sgu ikke hammeren mere. Jeg skulle lige prøve den her bank. Eller butik. Åh, shit, politiet kommer. Politiet kommer! Politiet kommer! Politiet kommer! Skal vi høre den? Hvem snakker du til? Han hedder Shahada. Haha. Skal vi høre sammen? Nu rører vi med stærnet i hovedet. I skal ikke komme ind i skydebutikken. I skal ikke komme ind i skydebutikken, fordi jeg satte gas over det hele. Det er faktisk rigtigt. Godt. Okay, er du klar? Der er politiet, er her.